Gammastrålingen er at opfatte som meget hård røntgenstråling, og dens bølgebredde går helt ned til 0,0203 engstrøm. For en overfladisk læser vil ovenstående forklaring være fuldt ud tilfredsstillende, men går man det nøjere igennem, vil man se, at det væsentligste i forklaringen er undgået, og det har sine naturlige grunde. Lad os for eksempel se på en beta-partikel, altså en elektron. Når et radioaktivt stof udsender beta-stråler, sker der, som ovenfor nævnt, det, at en sådan udsendes fra kernen. Men hvorfor sker det? Hvordan kan det være, at denne elektron, der oven i købet befinder sig inde i kernen, og som altså burde hænge meget bedre fast end nogen af de ydre tilsyneladende umotiverede, forlader atomet, når dens tid kommer? Ja, herpå har videnskaben intet svar. Man trækker på skuldrene og indrømmer, at det ved man ikke. Jeg vil lige en passant omtale en af stoffets praktiske anvendelser. Når radium får lov til at ligge i tilstrækkelig lang tid, vil det på grund af udstrålingen forandres til et andet stof. Udsendelsen af en alfapartikel betyder nemlig, at det tilbageblivende atom får en overskydende negativ ladning på to enheder, hvorfor det for at blive neutralt må afgive to ydre elektroner, hvilket er der vil sige, at atomnummeret rykker to tilbage. Det er nemlig bestemt af antallet af ydre elektroner. Samtidig er atomvægten blevet fire enheder. Enheden for atomvægte er iltatomets vægt, som sættes lige 16 atomvægtenheder mindre. Afgives der samtidig en beta-partikel fra kernen, må atomet, der nu har en overskydende positiv ladning, optage en ydre elektron, og derved rykker det et atomnummer frem. Sker begge disse processer, vil resultatet være et stof med samme atomnummer, men med lavere atomvægt. Sker kun den ene, vil man få et stof, der både har en anden atomvægt og et andet atomnummer. Denne omdannelse kan foregå med forskellige hastigheder, der varierer fra en så lille brøkdel af et sekund, at tallet må skrives som en decimalbrøk med 11 nuller foran et ettal, og op til et så stort antal år, at det må skrives med 15 med 9. At det må skrives som 15 med 9 nuller efter. Finder man nu sådan et stof i et eller andet gammelt jordlag, kan man ved at bestemme, hvor stor en del af det, der er omdannet, afgøre, hvor gammelt det er, og derudfra slutte til de omgivende jordlags alder. Det var denne metode, der først gav videnskabsmændene en velbegrundet forestilling om, hvor uhyre gammel, målt med menneskealder, hvor klode er. Der kommer fjerde del af Stud Polyt Mogens Munch Stråler, hedder artiklen fra Kosmos 33. Vi forlader nu disse interessante problemer og vender tilbage til sollysets spektrum. Vi vil denne gang vandre ud over den røde del. Vi kommer da til de ultrarøde stråler, der er varme stråler. Vi træffer også her de i den senere tid så meget omtalte infrarøde stråler. Disse stråler kan ikke opfanges af det menneskelige øje, men er en særligt præpareret fotografisk plade, og det er ved hjælp af dem muligt at fotografere over meget lange afstande. Jeg skal nævne et interessant eksempel. I 1931 fotograferede flyverkaptajn A.V. Stevens fra en flyvemaskine Andeskæden og Sydamerikas højeste bjerg Aconcagua over en distance på 310 miles, omtrent 500 kilometer. Dette fotografi var bemærkelsesværdigt derved, at det viste tågelinjen over Pampasletterne som en buet linje på grund af jordrundingen. Den næste strålingsart, vi træffer, er hertzbølgerne, eller mere populært radiobølger. Det område, de rækker over med hensyn til bølgelængde, er meget stort. I et område mellem 0,3 og godt 2 mm
dækker hertzbølgerne og de ultrarøde stråler hinanden. Men derfra og op efter finder vi kun hertzbølger. Den øverste grænse for dem ligger helt oppe ved 30 km. Jeg skal ikke komme ind på en nærmere forklaring her, men blot omtale, at de med hensyn til frembringelsesmåde adskiller sig fra de andre strålingsarter. I 1857 lykkedes det Hertz ikke alene at påvise dem, men også at vise deres slægtskab med lysbølgerne, i det han viste, hvorledes de kunne tilbagekastes fra metalplader, der virkede som spejle, og hvorledes de kunne brydes i prismer og i prismer af asfalt, svovl og lignende, og i det hele taget opførte sig som lysbølger. Det, som jeg hidtil har omtalt, er imidlertid kun, hvad videnskaben gennem mange grundige forsøg har fastslået som aldeles sikkert, men ved siden af dette findes der en hel del fænomener, hvoraf nogle er under behandling, mens andre knap nok bliver anerkendt som eksisterende. Da der som følge heraf ikke er nogen bestemt orden, vil omtalen af dem måske synes lidt tilfældig. Jeg vil først omtale en korpuskulær stråling, som man først i den allernyeste tid har fået positiv viden om. Det er en strålingsart, der af videnskaben bliver kaldt kosmiske stråler. Det var disse stråler, Picard undersøgte under sin ballonfart. Der findes i luften 3 milliarder molekyler per kubikcentimeter. At disse bliver et vist antal per sekund ioniseret, det vil sige, der fjernes en elektron fra dem. En del af denne ionisation kan forklares som hidrørende fra de stråler, der udgår fra de i jorden værende radioaktive stoffer, men tilbage bliver der en ganske ringe ionisation, som man ikke kan forklare på anden måde, end ved at antage, at den skyldes denne mærkelige stråling. Alt i alt bliver 2 eller 3 molekyler per kvadratcentimeter ioniseret af dem per sekund. Ved forsøg har det vist sig, at deres styrke tiltager, jo mere man fjerner sig fra jorden. Kilden til disse mærkelige stråler må altså søges et sted i verdensrummets dybder. Og det er egentlig underligt at tænke sig, at disse stråler til alle tider har strømmet ind over jorden, uden at vi har anet det mindste om det. Ja, selv den dag i dag ved vi som end knap nok, hvilken betydning de har for os. Til når de i luften sønderslår 3 molekyler per kvadratcentimeter, hvilken nedbrydning må de så ikke forårsage i menneskelægemet? Hvad der med sikkerhed kan siges om fænomenet er, at strålerne er partikler, hvoraf nogle var uladede, andre ladede. De enkelte partiklers energi er umådeligt meget større, end hvad man ellers kender. Det er sandsynligt, at de kosmiske stråler ikke er de eneste, der rammer jorden. Selvom det er de eneste, som den materielle videnskab på nuværende tidspunkt kan påvise, men at jorden dagligt, år ud og år ind, rammes af et hav af grovere og finere stråler. De næste former for stråler, som jeg skal omtale, afviger betydeligt fra de tidligere, i det de i modsætning til disse udsendes af erkendte levende organismer. Jeg vil begynde med de grovere former. Det er lykkedes videnskaben at påvise, at der udsendes stråler fra hurtigt voksende cellevæv. Forsøgene er foretaget på den måde, at man i dybe kældre, hvor al anden stråling end de kosmiske stråler var udelukket, havde opstillet et apparat, der fungerede på omtrent samme måde som et radio.